Ja. Det er fint nok. Jeg står lige og fotograferer her samtidig her. Ja. Ja, det gør så. Han er ved at køre med den nu. Ja. Jamen, det må man sige, ja. Jamen, jeg var han i god tid, altså. Så. Nej, det gjorde jeg, men det var sjovt nok, han. Jo. Nej, jeg opdagede den med. Nej, jeg havde 600 kilo inde bag. Jeg skulle have til at lave noget her, der var da tosset. Ja, det er bare i orden, du. Ja, hej.